Hej og velkommen alle sammen til dette årets nytårsparty. Vi har set. Ja, den er sådan lidt wasted. Det er fordi jeg er blevet så sur så meget. Jeg var smadret. Det var sjovt, var Freja? Mathias, han er sløjt mand. Så spiller bagdelen der. Hvem var det, som ville spille? Sumo Totti? Jeg vil spille Sumo Totti. Nej, det er jeg ikke syg. Hvordan spiller du? Hvordan spiller du? Hvad fanden er det der? Åh, det er simpelthen så fedt. Hvordan skubber jeg? Hvordan skubber jeg? Yes! Yes! Nej! Ja, jeg vandt. Yes, prøv igen. Hvad laver du? Okay, filmer nu. Hej Nanta, hvad ønsker du så for det nye år? Penge. Penge? Prøv den der og så cola sammen. Så har vi lige noget her, vi skal dufte til. Oj! Og Kim kan lide det. Nej! Jo, så tror jeg, vi slukker. Nej, det er som Michael. Mig og Michael skal drikke det på samme tid. Men det er vi sejler jo. Okay. 1, 2. Det er som om, at hver gang jeg bliver filmet, så kommer han og overfalder mig. Ligesom ude på isen. Ja, måske er den. Au for helvede, det gjorde Nas. Jeg sagde nej 2 gange. Nå, okay. Det lyder hyggeligt. Skal vi gå ud og se, hvad det er? Thomas. Kom op. Vi har billeder af det. Thomas. Flot øjenvipper. Skal jeg gøre det? Nej. Okay, det synes Der jeg er noget galt med den der dreng, vi fik danset. Hey, nu har jeg det. Nanta, dit det er ikke meget bedre. Hvor mange drak du første gang, før du blev beruset? Nej, jeg tror det er det der, det skal vi lige... Rigtig meget vodka. Ren vodka. Hvor meget drak du i det hele taget? Rigtig meget, og jeg brækkede mig og så videre. Prøv lige at... Det kommer med på filmen. De skal se, når de griner. Ej, for det overvejer mig det. Nej, yes. Prøv at gå nice. Se. Ej, det er så godt. Nej, det ser godt ud. For satan. Jeg tror, den er optaget. Ja, det gør den. Nej! Jeg havde lyst til at sige Ja, Der er toast gerne på væggen. Nå, på væggen nu. auto. Sådan. Sådan. Fuck, idiot. Har du ikke night vision? Hej, Michael. Det stinker jeg. Fuck, det stinker. 1, 2, 3, nu. Okay, man kan ikke se et skide. Ad, Thomas. Okay, det er Bare tør det væk, fordi der er sensor, der sidder med. Så, jeg skal bare puste den. Emilie drømmer til der tror. Hej, Det er Mathias' glas sprød. Det er og koldt. Tak, Emilie. Kan vi godt vente til de andre kommer? Hej, Thomas. Skal vi se den Kom ind, der? Hey, tænd fjernsyn Ja, du skal altså på skåle kl. 12, og så skal... Den udskyder vi. Udskider vi. Ja, det gør vi. Den udskyder vi. Michael, drej. Hvorfor? Ja, Den er 22-21. Noget Michaels dyne, som Kom stadig i underhold. What? Jeg så kommer ud. Into full combat mode as he attacks his tree. Noget at lave. Kan vi ikke bare synge SingStar? With a new video on the way. Og det gør det meget bedre, Thomas. den er varm. Er den ikke varm? Hvad står der? Nå. Okay, det var faktisk ikke værd. Den stol er irriterende. Au, folk er dårlige til at filme.
Filmer dig. Hov. Vodka. Russisk vodka. Hvad er det? Sofie Tore. Okay. Hvad? Thomas, det er ikke en tømmerflåde. Det er sikkert. Nå, vidste du godt det?